fokus på en dansk sangerinde. Det skal vi have nu, og vi har haft hende på studiet nogle gange gennem de sidste år. Jeg sad og kiggede i går, og det har været gennem de sidste 10-11 års tid. Og det er dig, Anne-Marie Busch. Velkommen, Anne-Marie, på telefonen. Tusind tak, Robin. Og jeg sagde, du har sådan sporadisk været på her hos os sådan de sidste cirka 10 år. Ja, det skal nok passer passe. Det ikke meget godt? Hurtigt. Ja, det gør det jo. Det går jo stærkt. Ja. Men det er jo i forbindelse med mange af dine udgivelser. Og nu skriver vi 2026. Hvordan ser det ud hos dig nu med musikken? Jamen, det står da sådan set meget godt til. Ja, det er da dejligt. Det er da positivt. Ja. Jeg rocker jo videre hjemme i studiet. Ja, du har eget studie. Ja, det er dejligt at sidde med. Giver det mere frihed? Det er jo det gør. Ja. Altså kunstnerisk frihed, men også tidsmæssigt. Ja. Jeg kan lige hoppe ind og out, når jeg har nogle timer. Det er jo klart, det er jo klart. Men hvordan har rejsen sådan været fra, da du startede? Du startede jo for nogle år siden, og det kan jeg da huske, det gjorde du med pomp og pragt, med forskellige releasefester og spændende ting, du lavede dengang. Og så har det jo sådan rykket sig. Det var du også med. Ja, hvor du spillede live. Sommersko og Tyrell. Ja, spændende steder. Og hvordan har rejsen så været til der, hvor du er i dag? Jamen altså jo, hvad kan man sige... Fuld blow indie artist. Ja. Altså, helt tilbage til min egen eget studie og selvkontrol og min egen kreative styring af musikken. Jeg skal ikke ud med hand i hånden, jeg skal ikke ud og spørge andre om noget. Nej. Jeg skal ikke vente på, at produceren måske lige har lidt off-tid, og så kunne han ikke alligevel. Og nej. Alt det der, og hvis man ligesom vil et sted, så vil han måske et andet. Og det er jo også fint, begge dele kan være godt. Ja. Men jeg har ligesom fået lov at køre nogle visioner igennem. Og hvordan er den oplevelse? Hvordan har det været? Altså, virkelig fedt. Det har... Jamen, det har da været en mindre revolution. Altså, jeg har fået lov til virkelig at køre mine idéer igennem. Og stole på processen. Ja. Men også stole på mig selv som producer og kunstner. Altså, der skal man jo gå nogle skridt. Ja. Ligesom et barn, der skal lære at gå, ikke? Altså, det tager jo lige noget tid. Klart. Så for den selvtillid ligesom banket ind, og så efterhånden har jeg så opdaget, gud, men det kunne jeg jo godt. Ja. Så har du ligesom fået indstillet. Ja. Og altså, også ligesom den der proces, at stole på processen. Ja. Altså, det kan godt være, at du kun kan se 1 meter frem, men du kommer jo til målet på et tidspunkt. Ja. Det har været ret fedt faktisk. Bare at nyde selve rejsen og processen, og ikke kun tænke og tro og styre, at jeg skal derhen. Fordi det er ikke altid musikken ved det. Nej. Den vil sit eget, lige pludselig tager den altså over. Ja, det er ret sjovt at opleve. Men er det noget med, at man skal være lidt mere åben, altså lidt mere parat, men samtidig bare have lidt mere ro på, når man gør det selv? Ja, faktisk. Det kan du godt sige. Ja. Altså, man skal stole på det. Ja. Tro på processen, og at den vil ind det bedste. Rent faktisk, så er det godt være, at der er også nogle tekniske problemer og udfordringer imellem ny og næ med det ene og det andet. Og det gør der. Trust me. Det gør der sgu for alle. Altså, det er jo ikke nogen, der slipper for. Men hvad så har du nogle gode kræfter, du kan rådgive dig med og sådan noget, eller hvordan har du gjort det? Ja, enten det, eller også jeg skulle bare grave mig ned i det. Og YouTube har jo været fantastisk, alle de videoer, der er omkring alt jo. Ja, sådan nogle tutorials. Ja, der vil altid være nogen, der beskriver de der issues. Ja. Men nogle gange facer. Og ja, så har jeg også oplevet nogle nye venner online. Ja, spændende. Altså, så er der siddet en eller anden Eddie Gray i LA, som jeg så lige pludselig får kontakt til på grund af det tekniske problem. Og så kan han hjælpe en sådan og sådan. Og så kommer man videre. Altså, det er sgu sjovt. Og ham, Eddie Gray, du her nævner, er det en, du sådan har så brugt mere, altså senere, arbejdet mere sammen med, eller? Nej, men det var faktisk ikke, det var ikke hans, hans mission. Nej. I den her omgang med det, han tilbyder inde på nettet der. Det var simpelthen at være ham med studiementornørden. Ja. Han har ikke søgt som sådan producer-samarbejde. Nej.
Han ændrer sig sikkert også. Hans vej ændrer sig jo nok også. Det er jo det. Men så tænker jeg bare, Anne-Marie, den der proces så med at have numre, der bliver udgivet på den her måde, independent, du laver dem selv og producerer og sådan noget. Hvad så med koncerter og sådan noget? Er det sådan noget, der er gået lidt i baggrunden, eller er du stadig lidt aktiv ude på live-fronten også? Nej, der er i den grad aktiv. Ja, der har jeg det var også... etableret... jeg har etableret en ny jazztrio. Ja. Og så synes jeg ligesom også, at det jazz, der er rundt i København, det er jo lækkert og dejligt. Jeg elsker det. Ja. Men jeg synes ligesom, hvis vi skulle have vores berettigelse, så skulle vi også have, synes jeg, på det tidspunkt, en niche. Ja. Og så faldt jeg simpelthen for hele det her bossa nova-land. Ja. Og selvfølgelig stadig soul og jazz, men også hele bossa-konceptet. Mm. Så jeg etablerede en playlist og fandt nogle musikere. Ja. Og vi har fået det øvet op. Det hedder Jazz and Tales. Ja. Og vi havde faktisk premiere, var det sidste år i Bagehuset Dragør. På Dragør? Ja. Ej, hvor fedt. Bagehuset. Skønt sted. Ja, det var virkelig dejligt sted at spille. Hold kæft, men hele borgerforeningen og standing applause og sprøjtendækket. Der masser af billeder og hvor godt. Positive omtaler og flere artikler og det gik bare godt. Så nu har vi det her, det er kørt ind på rygmarven for os. Ej, hvor fedt. Så det er sådan en rigtig bossa-version af de her lækre jazz-standards. Og også nogle faktisk pop-evergreens, vi så har udsat for noget bossa. Og det er jo meget populært ude i Asien, så det kan du sagtens være, at der er et marked for det også. Jamen, det er der. Det tror jeg, eller det er der mange steder. Og så påstår jeg mig, fordi jeg havde det sådan, jeg skal simpelthen udfordres mere end gåseøjne bare sidde og synge. Så jeg købte percussion trommeudstyr. Nå ja. Og så det blev jo oplært i Anyway fra konservatoriet i Silkeborg. Og så bare ligesom pusset støvet af, kan man sige. Genoptrænet meget op til det. Øvet meget. Fedt, ja. Og så har jeg simpelthen bare... Så har vi fået percussion på os, samtidig med at synge. Og det virker rigtig godt. Ja. Fungerer i sin helhed. Og så var I altså på Bagehuset her sidste år. Hvad så? Er der så kommet flere ting, eller er der nogle ting i pipelinen, hvor vi kan glæde os til at se jer igen? Ja, jamen vi har da været rundt nogle forskellige steder, også sådan, pensionistforeninger. Ja. Bo Væresteder, der har vi blandt andet et her på Vidergården på søndag. Ja. I Dragør. Okay. Så får vi sådan et gig, og vi snakker også med nogle restaurationer inde i byen København. Ja. Hvor det også lykkes på et tidspunkt. Ja, fedt. Ja. Og så kunne det være... vi har da også været på Salon København Østerbro. Under Jazzfestivalen. Og vi kommer til at rykke igen under Jazzfestivalen, helt sikkert. Der fanger I nogle ting, nogle gigs og kommer ud, ja? Ja. Men det har jo også noget at sige, det der med at spille til sådan for eksempel sådan en dinnerarrangement. Det er jo super lækkert, at folk sidder og får en god middag og så hører noget musik, ikke? Og det har du været rigtig god til, også i de gamle dage med Fursø Marina og så videre, hvor jeg kan huske, hvor du havde sådan nogle søndagsmatineer. De var jo virkelig fantastiske. Det var hyggeligt. Ja, de var super skønne. Der har du været god til det, så det kunne jo være sjovt igen, altså med i din trio der. Det er jo rigtig herligt, ikke? Ja, nu bliver det jo endnu mere levende, kan man sige. Ja. Og det er det jo også, når man står med flere sammen på scenen, ikke? Ja, det giver noget. Det er sådan et show. Ja, bestemt. Det får jeg godt lide. Ja. Bestemt. Men nu er du ude med et par nye singler. Hvordan er det ser ud? Du er ude med lidt nyt her. Har haft et par stykker ude inden på det sidste år, eller hvordan er det med det? Ja. Og dem kan vi jo lige snakke lidt om. Måske nogle af dem bare lige for at orientere lidt, så kan lytterne lige høre. Hvad er der nogle af dem, vi kan nævne titlerne og lige snakke lidt om nogle af dem? Ja, altså den seneste, jeg udgav her i... Det var ikke engang huske datoen. Nej. Det var vist marts. Ja. Det var det. Ja. Den hedder Heartbeats Echo. Ja. Og der fik jeg bare nogle utrolig flotte anmeldelser i et af de største amerikanske online-magasiner og blev udvalgt til Featured Artist of the Month. Okay. Også et stort magasin, så der var jeg lidt stolt. Ja, det skal man da være. Det skal man da. Ja, det må man godt være en gang med. Ja. Og hvad er det for... Ja, hvad er det for et nummer? Altså, hvad er det for tekstmæssigt? Og, det er en stor ballade den her gang. Det er ikke en optemper, men en stor ballade. Ja.
Og det, hvad følte du dig inspireret af, da du producerede den, skulle jeg til at sige? Nu bliver det jo personligt. Men jeg kan da sige så meget, at det handler om hjertesygdom, hjertesvigt, Ja, okay. og hvad hedder det, og så hele den der debat, jeg synes, man skal tage op igen. Ja. Om donorer og politikken bag, og hvorfor det ligesom stadigvæk, trods en ny regel, alligevel er gået lidt skævt, hvor der er ligesom ikke helt nok donorer. Nej. Og det er ikke kun i Danmark, det gælder faktisk hele verden. Hvor jeg ligesom banker lige lidt, i hvert fald i forbindelse med promotion-kampagnen til singlen, der bankede jeg lige lidt. Slår lidt på tromme på det, at den debat kunne man godt starte igen. Det vil der ikke ske noget ved. Nej, jamen, det er da super vigtigt. Ja, sådan at det faktisk, man kunne overveje at lade det være, hvad skal man sige, obligatorisk. Ja. Og lade 18-årige, fra 18 år, at man kan blive donor, med mindre man aktivt har været indadvendt fra. Ja, selvfølgelig. Og det er jo så ens selv eller ens forældre. Der kan jo være nogen, der har alle mulige årsager til, det ved de ikke. Ja. Men det redder jo altså liv. Det gør det da. Og det er da vigtigt at sige. Så det er i hvert fald en god en, altså din nyeste single her, Heartbeats Echo. Og hvad har du ellers på tapetet, Anne-Marie? Vi lige skal snakke lidt om nogle af singlerne. Jamen altså, så kan man jo bare folde dem ud der og gå bag. Ja. Jamen, jeg synes, vi kan bare tage et par stykker jo. Jeg synes, det er meget godt lige at... Ja, så skal jeg jo lige... Og lige nævne et par stykker, bare lige fordi det er meget sjovt lige at catche op på noget af dine udgivelser og sige, hvad er der egentlig? Hvad er der egentlig været kommet ud? Jamen altså, der var en, der hed Give Me What You Got, og Stuck On You. Ja. Og... man glemmer det, for så sidder man jo med den nye. Så kommer de gamle der, og så man fokuserer på det nyeste tilbud, om man så kan sige, ikke? Om man så kan sige. Men det er jo også meget godt. Det er meget godt lige at have nogle titler, og man kan jo finde det inde på Spotify og hvad de hedder alle sammen, ikke? Og Back to Life, og der er en del, jeg fik sendt der. Ja, vi skal prøve og vi skal jo prøve at spille nogle af dem. De ligger på Spotify og sådan nogle steder også, ikke? Jo, og en hedder You Got Me Started, og det er sådan en optempo alle sammen. Der er gang i den. Jamen altså. Ja, og det er jo kan du godt lide sådan noget? Hvad føler du dig inspireret af, når du laver musik? Jamen, grundlæggende er jeg en R&B-tøs. Ja. Jamen, det er meget godt lige. Men klart også pop. Altså, jeg elsker stærke hooks og melodier. Og alt det der kreds for øregangen, det er jo bare det. Det er jo også dejligt. Det er noget, du er blevet ved, kan man sige med. Altså, og synes godt om. Jo, men det vil altid have nogle soulrødder på en eller anden måde, R&B. Det er der, jeg ligesom på en eller anden måde befinder mig bedst. Ja. Eller har det godt. Sådan melodisk og vokalt. Ja. Intonation, riffs, fraseringer, sådan, hvor jeg får plads. Ja, fantastisk. Og stemme på plads. Startede det egentlig for en tidlig alder, og du synes, det med R&B'en og sådan noget var fedt? Ja. Sjovt nok. Ja. Og min storebror, det var Alice Cooper og rock derudaf. Ja. Og jeg skulle bare have alt det sorte. Det var sådan, hvis man skærer det helt ud firkantet. Hvad var det så? Sådan noget som Tony Braxton og sådan noget også? Tony Braxton og helt tilbage til Boney M. Det er da skide godt. Ej, det er da super. Ja. Jeg så Boney M på Ringsted Festivalen for nogle år siden. Det var ikke originalen, men det var nede, og det var mega fedt. Virkelig godt. De var sgu da gode. De var da super. Det var totalt konstrueret af tysk, men det virkede. De kunne fyre den af? Ja, og så var jeg jo vokset derop der også i 80'erne, der var det jo de sorte, dejlige, stærke, fantastiske kvinder, ikke? Mariah Carey, jeg har sunget efter i et og alt, og Whitney. Ja. Tony Braxton. Selv Celine Dion måtte jeg ty til også, og jeg er interesseret med. Jamen altså, jeg rådyrkede det. Ja, og det har bare altid været det der. Ja, og det er jo også etableret, så hvor du er i dag, kan man sige, med at du ligesom har selv hele tiden fundet inspiration og producerer stadigvæk selv, ikke? Jo, og der skal jo noget inspiration til. Ja, bestemt. Man kan jo ikke bare sidde for et tomt papir og så få det til at køre.
Skal have noget. Der skal have en masse lækkert at lytte til. Ja, det er da det. Det er da. Og hvad så? Følger du så med i sådan det nyere, eller er du mest til 90'erne, så sådan noget, 80'erne, så sådan noget, du holder ved? Altså, jeg prøver. Ja, bevidst er jeg inde på Spotify og tjekke nye ting ud. Men jeg kan jo godt se, når der er anmeldelse, jeg læser. Ja. Fra Berlingerne, eller hvad der nu kommer på Roskilde i år, eller sådan noget. Så, ja, man kender ikke lige. Der er noget, man ikke lige kender. Sådan har jeg det selv. Rigtig mange navne, man tænker, what is that? Ja. Og man ikke lige men jeg prøver at uddanne mig selv. Det skal man, fordi der er virkelig meget lækkert nyt dansk musik. Ja, så det er også en opfordring. Giv videre til at holde øje med det. Ja, og rigtig meget lækkert på dansk. Altså, det er der, mange kunstnere er gået over herhjemme. Ja. Det er da positivt. Det er det da. Har du prøvet at synge på dansk? Dansk sprog. Jamen, jeg må indrømme lige for tiden. Ja. Har jeg lavet en playliste fra 80'erne og 90'erne med alle de fede store danske hits. Nå, okay, sjovt. Og jeg er helt oppe at køre. Ja, fedt. Jamen, det er jo sjovt, det der. Det er nogle gode sange, mand. Ja. Jamen, det er da fantastisk. Ej, de kan noget. Ja. Klart. Men det er jo så at gå tilbage, men det er sådan ligesom for at hente, ikke for at gå retro. Nej. Men for ligesom at hente og putte det på nye flasker og se, er der noget der kan vendes eller inspirere. Men... og det er sgu sjovt, og de var, de kunne noget, de der producerne og artisterne. Ja. Bestemt. Jamen, kunne du finde på at synge på dansk? Prøve det? Ja, det kunne jeg sagtens. Ja. Så det kunne også godt være noget, et fremtidigt projekt. Ja, så absolut. Fantastisk, ja. Hold op, mand, hvis man sætter sig ned og hører sådan en som Lyse Nette Alberte. Ja. Den er jo der er flot. ikke et øje tørt. Nej, den er jo flot. Det er jo også et kæmpe... Det er så smukt. Ja, det fik jo sådan en revival under coronapandemien, hvor folk sang den fra deres balkoner og sådan noget i lejlighederne og sådan noget. Det var jo meget interessant. Ja. Fantastisk. Så er det jo bare det danske sprog, når det kører der på det plan. Det må man sige. Det er jo bare smukt. Eller hvis du lytter til C.V. Jørgensen, ikke? Eller... Du er virkelig enig i det der. Det er meget sjovt at høre. Meget, meget sjovt. Ja, men Anne-Marie, hvad skal sommeren sådan byde på for dig? Er der lidt mere... Sidder du allerede og går klar til ny musik? Eller er der er i hvert fald jazzfestivalen, som du sagde? Ja. Jo, men jeg har hovedet inde i et nyt track nu. Fedt. Som jeg er i gang med. Ja. Spændende. Og så kan man altså holde øje med dig på de sociale medier? Ja. Og meget gerne. Det er Facebook, og hvad hedder det alt sammen? Er der noget, vi lige skal nævne? Ja, Instagram, der er meget aktiv. Eller som man nu. Ja. Det er altså ikke et dagligt post som alle de unge. Men du prøver. Jeg har lidt svært med alt det. Se mig. Men jeg prøver. Ja, fint. Ja, det er dejligt. Jeg prøver. Men det er mere sådan omkring musikken og videoerne. Og jeg producerer også min egen video. Det er når der sådan er nyt. Ja. Fantastisk. Jamen, du har virkelig hands-on på det. Det er jo fantastisk flot. Det er sjovt. Men prøv at høre, Anne-Marie, hvor er det dejligt, at vi lige ringer op her og hører en lille smule. Nu vi spiller jo et par numrene også i udsendelsen om lidt her, redigerer ind og så videre, og så får vi jo det her herlige snak, hvor vi hører dig og mig, og du fortæller. Det synes jeg jo bare er rigtig dejligt. Ja, det er altid skønt at snakke med dig, Robin. Det bliver så godt humør. Ja, men i lige måde, Anne-Marie. Jeg synes, det er spændende. Og når du så kommer med noget nyt og så videre, så kan vi jo ringe sammen igen og høre meget mere om det. Helt sikkert.